AB har netop sendt breve ud til samtlige aktionærer, fordi der er ændringer på vej. Vi lancerede på generalforsamlingen 4 nye tiltag over for vores aktionærer. Og de første to af dem, jamen, det er, at vi i slutningen af juni vil indkalde til en ekstraordinær generalforsamling, hvor vi vil indstille, at aktiestørrelsen den opskrives fra de 25 øre i dag til 200 kroner. Det betyder, at dem, der har 800 aktier i dag, de får en ny aktie i, hvad kan man sige, efter opskrivningen. Det vil sige, at har man lyst til fortsat at være aktionær i AB, og det håber vi selvfølgelig meget, så skal man sikre sig, at man i slutningen af juni har mere end 800 aktier. Der er nye fordele ved at være aktionær. Alle aktionærer får 2 billetter hver sæson. De har en værdi af 310 kroner, og det synes vi selv er et rigtig godt tilbud til vores aktionærer. Ud fra den kurs, der er i dag, jamen, så skal man eje aktier for ca. 230-240 kroner for at opnå den her fordel. Det her det er en fordel, man får hvert år. Og ikke kun én gang, men investeringen skal man kun lave én gang. Har man under 800 aktier og ikke ønsker at fortsætte som aktionær i AB, skal man ikke gøre noget. Og så vil man ved opskrivningen blive tvangsindløst. Det vil sige, at aktierne bliver solgt, og man får den værdi for aktierne, som der nu er på det tidspunkt. Men som en tak for støtten, har AB også et tilbud til dem. Der er mange af de aktionærer, som har under 800 aktier, som har været en trofast støtte i mange år. Dem vil vi gerne tilbyde også 2 billetter. Så vælger man at lade sig tvangsindløse og dermed ikke længere være aktionær i AB i slutningen af juni, jamen så kan man henvende sig i løbet af efteråret og så få 2 fribilletter til en kamp i efteråret. Har man over 800 aktier, skal man dog også være opmærksom på én ting. Alle de aktier, der er i overskud, når man deler med 800, de vil blive tvangsindløst. Så for at sikre, at der ikke er få aktier, der bliver tvangsindløst, så skal man have et antal, der er deligt med 800. Vi håber selvfølgelig, at der er rigtig mange, der vil støtte op om AB, ikke bare ude på stadion, men også som aktionær. Og vi håber selvfølgelig, at vi får den bredest mulige opbakning til hele Nordlandsholdet. Det er heldigvis nemt at købe aktier i AB. Alt du skal gøre er, kontakt din bank eller dit pengeinstitut. Sig, at du gerne vil købe AB-aktier, der er deligt med 800. Gennemfør transaktionen. Her er valget dit med Jan Lerbad. Og vores 2 deltagere, Dan og Torkil. Velkommen til. Og de 3 kategorier er bredbånd, film og tv, med eller uden. Og Dan. Valget er dit. Med eller uden 229. Nævn en tv- og filmudbyder, hvor du ikke behøver en boks for at se tv. Og du kan streame til alle skærme i hele huset. Du skal huske at trykke på den knap. Nej, man skal ikke trykke på noget, for det er uden boks. Den. Stofa. Tommel op! Det er rigtigt, Jan. Hos Stofa kan du se film og tv på alle skærme i alle rum. Helt uden boks.